Hvis du tænker, sosu-faget er indbegrebet af at tørre røv og drikke kaffe, så lyt lige med her. For jeg har indsamlet over 150 historier fra faget, som forhåbentlig kan ændre dit syn på det. Sætningen, det kan alle vel bare blive, hvis de ikke kan andet, har kørt i mange år, men de færreste forstår, at du skal være observant, faglig skarp og have et ægte omsorgsgen. Du skal kunne danne trygge relationer hurtigt og have en psyke hård som sten. Du skal have en sans for detaljerne, at det kan være forskel på liv og død. Og vores arbejdsdag består af så meget forskelligt. Ja, det inkluderer personlig pleje, men det er det mindste af det. I virkeligheden så består det af at være kontaktperson for læge, sygehus og fys, sårpleje, praktiske gøremål, genoptræning og håndtere medicin, motivere, støtte og vejlede den enkelte i deres mål, så de får deres daglige dosis dopamin. Vi lytter til borgerne, når de er fortvivlede og ensomme, holder deres hånd eller giver dem et kram, når de har en dårlig dag, hjælper med de svære beslutninger, de skal tage. Vi fejrer deres sejre og støtter dem gennem deres komplikationer, og en unik side ved vores arbejdsfunktioner er også at være ved deres side, pleje dem, synge for dem og holde dem i hånden, når de når livets slutning. Og når slutningen rammer, så gør vi dem i stand, inden de pårørende kommer og skal sige det sidste farvel. Og de færreste forstår værdien i, når du hjælper en borger med at finde livskvalitet igen efter deres partner er død, som de har kendt de sidste 50 år. At trøste familien til en borger, som lige har taget sidste åndedræt i går. Når den demente efter 5 måneder får afspillet den rette sang og sproget genopstår. Eller når en ældre dame spørger, om man ikke har nogle mandlige singlevenner. Det øjeblik som dem, som du aldrig glemmer. Og de fleste føler aldrig, de har tid nok med hinanden derhjemme. Men jeg ved, at blot 10 minutter kan betyde alverden for et andet menneske. Det er de små ting, der tæller hver dag, når du skænker et glas saftevand til deres smag, når du tager dem med på en tur i den friske luft, eller frembringer et godt minde med den rette duft. Og intet slår, at når du kommer ind om morgenen, når du hører sætningen, hvor er jeg glad for at se dig i dag. Det kunne vi alle godt lære noget af. Og nogen ser ned på os, men vi er nogens ekstra familie, andres højdepunkt på en dag, og dem folk holder kært. Det er os, der holder din mor, far eller bedstefælders hånd, når det er svært. Vi er der, når borgerne er forvirret, ked af det, vrede, når de slår, river og bider. Og der ser vi stadig på dem med omsorg og kærlighed og siger, at det nok skal gå. Vi er der sgu til alle tider. Og vores arbejde er bredere, end du tror. Vi arbejder med unge, voksne og ældre. Vi finder os i lægehuse, bosteder, psykiatrien, hospitaler, hjemmeplejen, plejecenter, misbrugscenter og rehabilitering. Men de fleste ser kun, hvad de vil se, så de ser kun fordommene. De få forstår historierne og den ægte værdi bag vores arbejde. For vi er nemlig de stille, men uundværlige helte i mange menneskers liv.